Hej, og velkommen til Røgvandrapporten. Jeg har lige været i bad, og jeg har faktisk også taget nattøj på, for jeg skal til at se. Men jeg vil bare lige starte en lille vlog her nu, fordi jeg har pakket her. Og i morgen, der skal jeg afsted på fortræningslejr til landslejr. Og jeg glæder mig super meget. Så jeg vil opdatere jer lidt løbende i løbet af weekenden. Og så håber jeg, at det bliver en mega fed fortræningslejr. Halløj, vi er på fortræningslejr nu, og ja, vi kom i går, og der var lejrbål, og så har vi sunget, som I kan se her. Man er som man er, I kan ikke lave så. Man går rundt og ser ud, som man gjorde, da man kom. Du kan drømme om at være en kineser i New York. Og lige nu, der er vi i gang med at spille rundbold. Så har vi lige spist frokost, og der er nogle søde piger, som vasker alle tingene op. Det er mega skønt. Nu har vi siesta, og der er en aktivitet, vi måske skal op og kigge på. Og ellers skal vi bare hygge. Det er mega fedt, altså. Der har været en fælles aktivitet, hvor vi skulle op og skrive på sådan nogle trekanter. Vores navn og vores kreds. Så det var fedt nok. Havskum! Woo! Det er Mie. Vi er lige blevet færdige med at lege, og nu skal vi i gang med at gøre klar til aftensmad, så det bliver mega fedt. Jeg står her foran ballonhjørnet. Det her det er stort. Det er kokken. Selveste kokken af Ubyen. Har du noget at sige til alle seerne, Jørgen? Om jeg har noget at sige? Ja. Jeg siger, at vi skal bare have ballonskibere og smørbrød. Perfekt. Ja. Eller skal vi have en tur ned i grunden? Ja. Så har vi spist mad. Her ser vi et sjældensyn. Det er en præst i et træ. Æberne falder ned, ikke? Jeg synes, du er modig, Anna. Jeg synes, du er modig. Det er rigtig godt. Præsten i piletræet. Man kan ikke rigtig se mig, men vi er udenfor lige nu. Vi sidder lige ved bålet og hygger og synger en masse sange. Og Jonas han spiller derovre på sin guitar, og det er bare mega hyggeligt. Man kan ikke se det. Jeg er thumbs up. Der er meget mørkt. Halløj. Nu er vi på vej i seng. Mig og Mia, vi var lige oppe hos nogle af dem, som vi kan komme til at bo i seng og sige med. Vi var i hvert fald lige oppe og sige hej til nogle af dem. Og det var mega hyggeligt. Og så er vi lige oppe og børste tænder. Og nu vil vi egentlig bare sove. Og så ses vi igen i morgen. Hej. Vi er stået op igen. Vi har været til gudstjeneste, og nu sidder vi lige her med nogle bind for øjnene. Vi er på en post lige nu. Det starter lige om lidt, vores løb. Og kan du vise, hvad det er for en sted, vi er lige nu? Skal vi på det? Ja, vi er i den meget mystiske jungle. Den mystiske jungle. Ja. Og vi glæder os til, at vi har fået at vide, at vi skal finde bananer med bind for øjnene, som hænger ind i sådan nogle nylonstrømper. Så det glæder vi os rigtig meget til at prøve. Hvordan har du det med at skulle have bind for øjnene lige om lidt? Det er okay. Nå, prøv lige at lytte igen. Så har vi været ved en anden mystisk jungle på det her løb. Og nu har vi fået sådan nogle mærker rundt om øjnene, fordi vi havde sådan nogle dykkerbriller på med gaffatape på øjnene. Så yep. Vi ligner lidt nogle pandaer, ikke Emily? Ja. Jeg synes det er meget. Så er jeg tilbage, hvor jeg startede videoen, nemlig på mit eget værelse. Jeg er kommet hjem fra fortræningslejr nu. Lidt mere solbrændt, end da jeg tog afsted. Og med en masse fede oplevelser i bagagen. Det har været mega fedt. Jeg har oplevet en masse sjove ting. Og ja, det var bare mega hyggeligt. Jeg håber, I har nydt at se med på den her video.
Nu vil jeg smutte i bad, og så vil jeg tage mig en lille lur, for jeg er godt nok træt. Men smut lige ned og like, og så subscribe til vores kanal, hvis ikke du allerede gør det i forvejen. Og så håber jeg, at vi ses i en af vores andre videoer. Hej!